Hårdt skolearbejde. Faglighed. Og god lærer. Seriøsitet. Intellektuelt er det også et udmærket sted. Faglighed og godt humør. Så siger vi gode fester. Gymnasiefest. Gymnasiefesterne også. Gode fester. Fester. Ja. Fede fester. Fællesskabet. Fællesskab. Socialt samvær. Her går godt. Godt fællesskab. En masse socialt liv. Mad. Og god mad. Jeg synes, vi har det godt her på skolen. Sammenhold. Fællesskab. Fællesskab, ja. Og, så, og ren hygge. Ja. You ain't gotta steal.